ladies and gentlemen, dear guests, we feel very honored and are very happy for the opportunity to present results of our research project. I thank you for your interest and for taking the effort to come to this symposium. I would like to summarize shortly some major research results, which will be complemented afterwards by highlights given by my team members directly. And afterwards, we should have some time for discussion. On your seat, you have found a handout. There's also the sequence of our presentations listed, so you can follow the presentation. We had the chance to investigate the topic with a comparably large team at Aarhus University and Florida State University. You see us here on the screen. And we needed that team to research in many archives, mainly in the United States and in Denmark, but also in other countries. And we collected, I estimate, some 50,000 pages of archival sources on which our results are based. I would like to present some major points. These are also listed on your handout, so you can follow easily. And the first one is, the project puts Greenland on the map in the history of post-war science and technology for the first time. It shows that Greenland became an area of very high scientific interest in the United States, Denmark, and other countries. And the second point is, scientific activities and systematic exploration expanded greatly in the first two decades of the Cold War and involved a strong focus on geophysical research. Already right after the Second World War, the American military developed a strong interest in Greenland and organized research projects. Throughout the 50s, research efforts expanded tremendously. I show you here as an example a map of research camps built by the American forces in northwest Greenland. And just to give you an example, I show you a picture of called Camp Tuto, which was close to Thule Air Base, built in the early 1950s, which could host up to 500 people. So we can consider it a small research center on Greenlandic ground, which mainly served for glaciological research and furthermore had the role as an access point to the ice cap. You see on the back of the road leading up to the ice cap. This map was created by the Danish Foreign Ministry, and it also demonstrates the extent of scientific research work by the United States, in this case for the period 1959 to 1960. Research efforts covered large parts of the island and many of the geophysical disciplines. Let me come to some second points. A third one is, military interest in the United States and political considerations, sovereignty concerns in particular in Denmark, had a tremendous influence on the shaping of research efforts in Greenland. And fourth point, scientific efforts. It was not only that policies shaped science, also the other way around. Scientific efforts played a significant role in international military and political relations. They helped make Greenland a fortress for defense, as it was called in one document, for the United States, and were used by Denmark as a diplomatic means to maneuver through international pressures and tensions. In 1946, the Joint War Plans Committee, a high-level committee in the US Department of Defense, published a report in which it wrote, I quote, "The chief strategic importance of the Arctic area derives from the fact that it comprises the most direct route between North America and the USSR." And it continued, quote, "Within the next 10 years, the strategic importance of Greenland will increase progressively. When certain technical difficulties of operation from Arctic bases can be overcome and the problem of logistic support be solved, the northern part of Greenland could provide a base area for the projection of strategic air operations." The strong interest on the American side, and many, many documents demonstrate this, caused, on the other hand, strong pressures on the Danish government, which was concerned to maintain and defend Danish sovereignty, keep control over socio-economic and cultural developments in Greenland, strengthen Danish ties to Greenlanders, and felt the need to contain American presence in and influence on Greenlandic society. One of the pillars of Danish policies, not the only one, but one important one, was also Danish research efforts, such as taking over the meteorological stations, founding Grønlands Geologiske Undersøgelse,
or funding expeditions by explorers Lauge Koch or Egil Knut. Danish research, however, in that period suffered from limited resources, insufficient institutionalization and administration, and also from institutional conflicts. It was a characteristic of Danish science that most scientists rejected military science, and a surprisingly small number of scientists in Denmark profited from American research funding. The Danish government, furthermore, was very reluctant to grant permission to foreign scientists for research in Greenland. It adopted kind of a scientific nationalism with limited international cooperation, in fact. Janet, one of our team members, find a nice quote in a letter from polar researcher, Danish polar researcher Egil Knut, to his friend, French polar researcher Paul-Emile Victor, which nicely captures this situation. I quote, "The conditions after the war have caused that the Danish work in Greenland must have a more national character than ever before. The idea of our enterprise is to make an independent Danish contribution in Greenland to show the world that Denmark knows her responsibilities and is able to assert them. This is the reason that we cannot even incorporate foreign members on our staff, and collaboration with another nation is for the moment impossible." The Danish concerns relaxed to some extent after the Greenland Defence Agreement was signed in 1951, which clearly defined and restricted American rights, but on the other hand, it also led to a very strong expansion of US activities, both military and scientific activities. Thule Air Base is an example, which became one of the biggest air bases. The Americans also built a huge radar station as part of the ballistic missile early warning system. These are just examples. I will come to a third slide, pointing out some results. Post-war scientific efforts in Greenland contributed significantly to technology-based, large-scale systematic exploration and the professionalization of the geophysical sciences. And the sixth point, Greenlanders hardly played a role in post-war science in Greenland. Their local knowledge and survival skills, which were very crucial in pre-war exploration in the Arctic, were replaced by modern technology, organization, and logistics. On the pictures on this slide, they demonstrate the systematic use of new transportation, communication, and building technologies. But not only technologies, also the use of military professional logistics with specialized teams providing service for the scientists. So the scientists themselves did not have to care for survival. This was being taken care of by other people. The role of the Greenlanders, in contrast, diminished. While Greenland was being modernized and Greenlanders received stepwise more political rights, Greenland at the same time experienced something we might call a second scientific and military colonization. The Danish government did not allow US soldiers and foreign researchers to hire or get in contact to Greenlanders. Just as one example, I show you the staff of one of the American radar stations. It's an only American group of staff members. We owe this picture to this guy, Chris Gutscher, whose picture collection also clearly shows us that certainly contact to Greenlanders existed. Let me sum up with some conclusions. What do we know that we didn't know before? Greenland became a hotspot of science in the early Cold War, and we got an understanding of what this science was about. Science in Greenland was largely defined by and highly loaded with military and political interests. And while Greenland represented a transnational space of interest, it rather served national ideologies and ambitions in the early Cold War period. Finally, Greenlanders were virtually excluded from the scientific exploration of Greenland in the early Cold War. With these conclusions, I would like to close my short presentation, and I would like to express my deep, deep gratitude to the Carlsberg Foundation, which generally supported our project, and we were really very happy for that support. And I also would like to thank a very, very good, committed, and fantastic team. Thank you very much. And with these words, I will give over to the next contribution by Christopher Jakob Ries.
I de første 15 år af den kolde krig blev den geologiske udforskning af Grønland udført under tre indbyrdes isolerede systemer. Nordgrønland var i denne periode en særlig vigtig scene for den amerikanske undersøgelse, som fuldstændig overskyggede de danske aktiviteter i regionen. Her arbejdede personel for USGS Military Geology Branch under ledelse af William E. Davies på at lokalisere naturlige forsvarsværker, transportveje og landingsbaner i regionen. Military Geology Branch blev oprindeligt oprettet i 1942 som en efterretningsenhed med ansvar for kortlægning af landskaber af militær betydning over hele kloden. Ifølge det amerikanske indenrigsministeriums PR-afdeling opstod hermed en helt ny form for videnskab. Jeg citerer. In the hands of the geologists who served with the Military Geology Branch, maps virtually became crystal balls into which they could gaze to find the safest places for our fighting men to quench their thirst, eat, march and fight. Sådanne forudsigelser forudsatte målinger og kvantitative beskrivelser af en lang række miljømæssige faktorer. For Nordgrønland, for eksempel permafrost, afsmeltnings- og erosionsmønstre, forskellige jordtypers bæreevne og vegetation. Også dyrelivet, som her lemmingers aktivitet i en mulig landingsbane, havde betydning for analysen af samspillet mellem landskabet og forskellige typer af militært materiel. De amerikanske undersøgelser i Nordgrønland sluttede i 1960, hvor udviklingen af langtrækkende bombefly og interkontinentale missiler drastisk mindskede regionens betydning som trædesten for transatlantiske militære operationer. Davies sidste publikation om Nordgrønland stammer fra 1970. Som led i Krells og Arpas Arctic Surface Effect Vehicle Program blev han bedt om at udarbejde en rapport om mulighederne for anvendelse af luftbudfartøjer i Nordgrønland. Men til forskel fra de tidligere rapporter var Nordgrønland her alene tænkt som et spejl af lignende terrænger i den sovjetiske del af Arktis, hvor undersøgelser på landjorden ikke lod sig gøre. Hvor de amerikanske undersøgelser af overfladegeologien var drevet af kortsigtede militærstrategiske interesser, var den danske udforskning i høj grad formet af fagvidenskabelige problemstillinger, behovet for dansk suverænitetshåndhævelse og hededrømme om uudnyttede mineralrigdomme. Danmark stod imidlertid med det problem, at arbejdet blev spittet mellem hele to statsstøttede og indbyrdes uafhængige undersøgelser, GGU i vest og Lauke Koch i øst. Og forholdet mellem de to operationer var uhyre anstrengt. Ifølge Arne Lund Nygaard, en af initiativtagerne bag GGU, var Lauke Koch ikke bare en monoman kæltring med storhedsvanvid. Han var også et seksuelt svin og i virkeligheden sindssyg. Koch antog på den anden side den danske geologstand for inkompetent og ude af stand til at løfte opgaven. Og Lund Nygaard var selv klar over problemet, men han formulerede det lidt anderledes. For kokfoden inden for i et år har vi en femårsplan foran os. Ydermere vil kok ved frit geologvalg udefra fra danske statsmidler tilkøbe sig faglig goodwill i udlandet. Det vil for dansk geologi og vort arbejde i Grønland betyde en kontinuerlig forgiftning af hele vort virke. Vores fag har gennem en årrække stået svagt. Vi er nu nogle stykker, der yder, hvad vi kan, og arbejder meget hårdt på at indhente det forsømte. Vi har et nyt kuld folk under uddannelse og er ved at få fat. Giv os arbejdsbetingelser og arbejdsro, så skal vi nok klare det. Med andre ord, Lauke Koch måtte stanses. Men sådan gik det ikke. Grønland var for stor en mundfuld for de danske geologer, og af politiske årsager blev det besluttet at sætte begge undersøgelser i gang. I 1946 begyndte GGU som nyoprettet statsinstitution en systematisk kortlægning i landet mod vest. I øst fungerede Koch fra 1947 som uafhængig konsulent for Grønlands styrelse med ansvar for en omfattende regional udforskning med store hold af rent udenlandske geologer. Opdagelsen af mineralforekomster omkring Mestersvig førte til oprettelsen af det statsstøttede Nordisk Mineselskab og til anlæg af en blymine der. En succes, der var medvirkende årsag til, at man i 1953 besluttede at realisere Nord Nygaards skrækvision om en femårsplan for Kochs ekspeditioner. Kochs ekspeditioner skabte et betydeligt overblik over store dele af Grønlands, Østgrønlands geologi, med lufthavnen i Mestersvig som logistisk knudepunkt for undersøgelserne. I 1956, da blyet i Mestersvig var ved at være udtømt, nåede Nordisk Mineselskab og Grønlandsministeriet til en indbyrdes forståelse om fortsat støtte til Kochs ekspeditioner efter 1958. Målet var her en udvidelse af arbejdet mod syd i Scoresby Sund, hvor Kochs geologer havde opdaget en større molybdenforekomst i Wernerbjerge. Men i foråret 1958 blev kassen pludselig smækket i for Koch. Ifølge Koch skyldes det et anfald af panikangst hos finansministeren.
og det er da også muligt, men der var også andre faktorer, der spillede ind. Finansieringen af to separate geologiske aktører under Grønlandsministeriet har ikke set godt ud for Finansministeriet. Det geodæske kortgrundlag for Scoresbysund var ikke klar før i 62, og der ville Koch være klar til at blive pensioneret. Og så ville hans medarbejdere og deres data være spredt over hele Europa uden egentlig knudepunkt i Danmark. Og så var Nordisk Mineselskabs bestyrelse i virkeligheden delt om spørgsmålet om, hvorvidt man skulle støtte en generel geologisk udforskning eller gå efter mere koncentreret mineralprospektering. Og så døde de to ældste medlemmer, som var Kochs bedste venner. Så skiftede balancen, og så sprang de fra aftalen. Så Koch blev stoppet med øjeblikkelig varsel. Efter en begyndelse i det små, så kom GGU i 1960 til at stå alene som det samlende organ for den systematiske geologiske udforskning af Grønland. Men der skulle gå næsten 10 år efter, at Koch var standset, før GGU gik ind i Østgrønland og fik forbindelse med Kochs udenlandske kolleger. Davies blev fra midten af 60'erne en vigtig uformel informationskilde for en ny generation af danske geologer i Nordgrønland, men hans videnskabelige plan om et glacial geologisk atlas over Nordgrønland blev aldrig realiseret. Det er så blevet mig den ære forundt at skulle fortælle jer den utrolige historie om Camp Century, en amerikansk forskningsstation anlagt af det amerikanske hær i 1959-60 under Grønlands indlandsis, ca. 250 km øst for Thulebasen. Camp Century var en forskningsstation anlagt under indlandsisen, som I ser her i en tegning gengivet fra National Geographic. En lettere futuristisk tegning, der viser det tunnelsystem, som Camp Century bestod af. Der var en ca. 300 meter lang Main Street, altså hovedgade. Det var også derfor, at basen tit blev kendt som byen under indlandsisen. Der var en lang række tilstødende tunneler med faciliteter som messe, overnatningskamre og selvfølgelig også laboratorier og udstyr til de forskere, som boede på lejren. Der var ca. 200 personer, som boede hele året rundt i lejren. Og øverst til højre ser I lejrens energiforsyning, en lille atomreaktor, Danmarks første atomkraftværk, installeret her under indlandsisen, en lille atomreaktor på 2 megawatt, som leverede el og varme til Camp Century. Så Camp Century var mange ting. Det var først og fremmest altså en militær base, som var beregnet til at teste muligheder for at bygge og bo under indlandsisen. Det var dermed også en forløber for et langt større projekt, det såkaldte Project Iceworm, som blev opgivet i 1962-63. Et projekt, hvis plan var at anlægge et netværk af mobile afføringsramper under indlandsisen, som kunne have op til 600 mellemdistance raketter med bevæbnet med atomsprænghoveder, der kunne affyres mod Sovjetunionen. Project Iceworm blev aldrig til noget, blandt andet på grund af de erfaringer, som man gjorde sig under Camp Century. Det var også en forskningsstation i det amerikanske militærvidenskabelige program, som vi i vores projekt har interesseret os en del for. Der var en lang række geofysiske discipliner repræsenteret, men også humane videnskaber. Man lavede forsøg med menneskets udholdenhed under disse barske klimatiske forhold. Man lavede forskellige udsultningsforsøg og forsøg med at se, hvor meget militærfolken kunne holde til under de her barske vilkår. Og derudover så blev det også brugt som en showcase for den amerikanske hær, der blev lavet omfattende publicity for Camp Century. I så selv tegningen i National Geographic. Og nu er jeg lidt spændt på at se, hvad der sker, hvis jeg kan på nogen måde trykke mig ind på linket her, eller hvad skal jeg? Okay, det var altså et tv-program her, og det som speaken går på, det er at sige, at her har vi Grønland on top of the world. Den ligger, den er dækket af indlandsis, og under indlandsisen, der har det amerikanske hær altså bygget en militærbase 250 km øst for Thule. Militærbasen ligger der, fordi at man vil finde ud af de særlige glaciologiske forhold, eller i hele taget undersøge forholdene, muligheden for at bygge i indlandsisen, og jo undersøge muligheden for, at om folk kan bo der. Der var en slags futuristisk idé om, at man skulle bosætte sig
i, hvis der nu skete et eller andet med verden, uheldige omstændigheder som atomkrig, skulle man bosætte sig under isen, det kunne være en overlevelsesmulighed, men jo selvfølgelig også at forberede hele den amerikanske hærs militarisering af Grønland, så at sige. Og det blev altså udsendt på amerikanske tv-kanaler. Den berømte Walter Cronkite, som havde et program, der hed 20th Century History, var også, besøgte også Camp Century og for at dække den og vise billeder fra den her utrolige indby under indlandsisen. Den danske regering var ikke så glad for Camp Century. Der gjorde forskellige forsøg på at inddæmme hele projektet. Da man første gang hørte om det i 1958, bad man venligt amerikanerne om at standse projektet og spurgte om man ikke kunne indhente de samme oplysninger eller få de samme informationer ved at lave tilsvarende forsøg i Alaska. Men det var USA altså ikke interesseret i at gik videre, og den danske regering så fandt ud af, at amerikanerne var gået i gang med at bygge Camp Century i 1959, så anmodede man venligst amerikanerne om ikke at omtale det for pressen, as such indiscretion could create great difficulties for the Danish authorities. Men stort set samtidig så var hele publicity-dealen omkring Camp Century gået i gang, der kom en artikel i en amerikansk weekendavis, der hed Sunday Star, og en lang række artikler fulgte efter, som beskrev denne utrolige by under indlandsisen. Og Udenrigsministeriet gjorde forskellige forsøg på at begrænse omtalen af Camp Centurys militærvidens strategiske betydning, blandt andet ved at skære ned i de forsøg at få journalisterne til at skære de omtaler af Camp Centurys militære betydning væk fra artiklerne. Med mere eller større held. Vi har eksempler på, hvor det faktisk er lykkedes Udenrigsministeriet at få amerikanske journalister til at nedtone den militære betydning af Camp Century, men det var umuligt at inddæmme al den omtale, der var. Et eksempel her fra Det Bedste i 1960, hvor der står: 5 års eksperimenter er gået forud for byens tilblivelse. Arbejdsområderne er domineret af videnskabelige laboratorier, men skulle det blive nødvendigt at lægge hovedvægten på militære anlæg, for eksempel affyringsramper til interkontinentale raketter eller fjernstyrede projektiler, så ligger alle planer og installationer og alt materiel klart. Så det var altså ikke nogen hemmelighed, heller ikke i 60, at den her Camp Century var en slags forløber for den type af installationer. Og hvad skete der så med Century? Ja, som jeg sagde, så var nogle af de erfaringer, man gjorde sig for Century med til at standse udviklingen af Project Iceworm. Her er et billede af Camp Centurys tunneler taget i 1969, og I kan se, et af problemerne, det var altså simpelthen det med, at isen trykkede sig ned på tunnelerne, og i det her tilfælde altså helt maste den barak, som lå, var placeret i Camp Centurys tunnelsystem. Så isens bevægelser maste Camp Century, og man fandt ud af, at vedligeholde sådan en tunnel under isen er ekstremt omkostningstungt, og derfor opgav man Camp Century tidligere end beregnet, og det var også medvirkende til, at Iceworm blev opgivet. Det blev også opgivet af andre grunde, blandt andet konkurrencen fra andre interkontinentale raketsystemer i USA, og endelig også den danske modstand mod det her projekt og lignende endnu større projekter i Grønland. Så Camp Century blev forladt, og der ligger altså stadigvæk en glemt base under indlandsisen. Atomkraftværket er fjernet, og grunden til, at jeg har skrevet radioaktivitet, spørgsmålstegn, det er, at vi ved ikke rigtig noget om eventuelt radioaktivt materiale, som ligger der. Camp Century var også et sted, og måske kendt i dag, som det sted, hvor man boede den første iskerne til bunden af Grønlands indlandsis, og det kan altså virke, og på den måde har givet en vigtig viden om fortidens klima til nutidens klimaforskning, og det kan måske virke lidt paradoksalt, at startskuddet til klimaforskningen skete her i Camp Century, et anlæg, som var beregnet til at skulle, eller en slags forløber for at anlægge atomraketter under Grønlands indlandsis. The first point I want to make, and perhaps the main point, is that the story of Cold War glaciology in Greenland is far from a strict Danish-American story, despite what we may have suspected at the beginning of the project. In fact, glaciological explorations in Greenland were carried out by, among others, France, West Germany, Austria, the UK, Canada, the Swiss, and et cetera. I'd like to take a few minutes today to look at two of these, France and Denmark. I'm deliberately not going to look at the USA since you have heard about it already today and you'll hear more from the other colleagues.
In France, post-war glaciology was led by a man whom Matthias has already mentioned to you, Paul-Émile Victor. He had been to Greenland in the interwar years on several expeditions, and during the Second World War had moved to the United States and joined the US military, where he had learned about modernized polar travel techniques. When Victor returned to France in the post-war years, he founded what is known as Expédition Polaire Française, the EPF, a private, semi-private French polar outfit. And one of the reasons was to return to Greenland to study the Great Ice Sheet. EPF spent years in Greenland in the 1950s and 1960s. There were scores of French scientists and technicians across the island. They covered thousands and thousands of kilometers of snow and ice using these techniques which Victor had been introduced to by the Americans. Their glaciological work included, most importantly, in 1951, drilling what was at that time the deepest ice core in the world at the central point of the lines on the map you can see there, a location called Ice Mitte, which had been named in the interwar period. The French glaciological work in Greenland then was motivated in large part by this scientific goal of understanding what the French called the life and character of the ice sheet, to measure its ebb and flow over the seasons, to understand its snow accumulation and snow layers, the influence of the ice sheet on the North Atlantic, which was seen as particularly important with increasing transatlantic aviation in the early post-war period, and of course to dig down into the ice and with ice cores into the past. What I find particularly interesting about the French work in Greenland at the time is that the French also conceived of Greenland as a stepping stone for the southern continent. France had at this point a claim in the Antarctic called Terre Adélie. It had been named by the French in the 1840s, but did not become a political priority until the post-war years. The problem, of course, was that getting to Terre Adélie, to defend it, to build it up, to conduct scientific work, was prohibitively expensive. Greenland was then, to the French, an alternative, a polar region relatively close to home, relatively inexpensive to work in. And so through the late 40s, the 50s, and the 60s, the French spent enormous amounts of money testing glaciological equipment and techniques in Greenland, and transporting the successful techniques to the Antarctic, where they used them to assert sovereignty over their Antarctic claim. This, of course, being before the signing of the Antarctic Treaty. In sum, then, Greenland held a dual appeal for the French, not a military appeal like we see for the US, but both a scientific appeal and an appeal for the protection of their interests in the Antarctic. Turning now to the Danish case, early Cold War Danish glaciological interests in Greenland were largely restricted to the coastal regions, measuring glaciers, photographing them, and comparing them to past descriptions. This work had its roots in the pre-war period in the 19th century. The Danes at this point had little work to speak of in the interior of the island. There was little knowledge, little infrastructure, and even one could say little interest. This attitude changed, though, in the 1960s as Danish administrators and scientists led by Eske Brun grew frustrated and angry even with how Denmark was being treated by foreign glaciologists. And in this case, I'm talking not only about the US, but also about Western European interests. As a case in point, during the cooperative European expedition EGIG in the late 1950s, Danish authorities, despite being nominally a part of the expedition, felt that they were being disregarded by their foreign partners, felt that foreign glaciologists were ignoring their permissions, working against Danish interests, and disrespecting Danish authority. In a particularly egregious example, French glaciologists overstepped their permissions by photographing glaciers they were explicitly told not to work with, and then
doubly embarrassed the host country by publishing those maps in a publication which was not approved by the Danish authorities. The result in the Danish establishment then was a push to build Denmark as a leader in ice sheet glaciology, namely in ice core research, which was a blossoming area at the time and of course is still extremely important in terms of climatic interests. The idea was to build Denmark as a leader in this area to regain control over science on the ice sheet, something they felt they had lost in the late 50s, to assert Danish leadership and Danish authority in the context of glaciology in Greenland. And this was made, of course, more pressing in the 1960s as the impact of the world's ice sheets on climatic issues were becoming more and more recognized. Despite Denmark's historical lack of work in and knowledge about and logistics in the center of the ice sheet or the interior of the island, this push was, and this I find quite surprising, this push was very successful, in fact. And by the mid to late 60s, Denmark was one of three world leaders when it came to ice core research, led by the man you see on the slide, Willy Dansgaard, and his Copenhagen laboratory. I don't have time to talk to you about this transformation in detail, but the point I want to leave you with is that for Denmark, Cold War glaciology in Greenland was wrapped up not only in scientific issues, but also very strongly in issues of authority and control over foreign work and the science politics divide. For those of you who are interested in these topics, you are welcome to, in the foyer, at the coffee break, to have a look at this, which is my first book, which was published last month and explores these ideas in detail. Thank you. Mit arbejde her på projektet var i høj grad omkring seismologien og dansk-amerikanske undersøgelser i Grønland. Seismologien er videnskaben om, hvordan trykbølger bevæger sig gennem jordens forskellige lag, og det blev en vital militær strategisk betydning under den kolde krig, fordi man kunne bruge de her metoder til at detektere hemmeligholdt atomprøvesprængninger. Men ved begyndelsen af den kolde krig var der en desperat mangel på af forskning på området. Og især Grønland blev interessant, fordi Grønland jo ligger rigtig, rigtig godt for, i forhold til Sibirien, hvor mange af de sovjetiske sprængninger foregik. Og naturligvis var der så derfor en stor amerikansk interesse. Geodæisk Institut, seismisk afdeling, opererede allerede på det tidspunkt nogle gange tre seismiske stationer i Grønland, plus en her i København. Men det var en meget lille afdeling, som primært havde fokuseret på grundforskning. Og de blev sådan set taget lidt på sengen og indfanget den her meget politiske dagsorden. Så vi har allerede fra den kolde krigs begyndelse en naturlig forbindelse mellem dansk og amerikansk forskning. Hvis vi ser på hele perioden, er der især tre kontaktflader, hvor det her samarbejde virkelig træder frem. Det er i forbindelse med seismologen Inge Lehmanns arbejde, hvor hun arbejder næsten 20 år meget tæt sammen med amerikanske og var i høj grad fundet af amerikanske militære projekter. Det er ved Danmarks indtrædelse i det globale Worldwide Seismic Network i 61. Og det er endeligt ved danske forskers deltagelse i den amerikanske militærs projekt Blue Eyes, som foregik ind på indlandsisen. Og de her tre ting, mener jeg, afslører en gradvis reorientering af den danske seismiske forskning fra grundforskning mod mere amerikansk strategiske interesser. Jeg vil lige gennemgå kort de her tre kontaktpunkter for jer. Den første, som jeg nævnte, var Inge Lehmann, som hun er chefen for den seismiske afdeling på Geodæisk Institut i næsten 25 år. Hun var meget højt estimeret forsker, men blev til en vis grad frosset ud af det danske forskningsmiljø. Man kan teoretisere om det var på grund af hendes køn. Hun tog tidlig pension fra Geodæisk Institut i 53 og arbejdede derefter de næste 20 år på amerikanske projekter, altså simpelthen fløj mellem Danmark og USA. De her projekter var direkte eller indirekte militærfondet. Det ved jeg, for jeg ved, at vi har været i de amerikanske arkiver tjekket.
Hendes motivation for det her var helt klart, at hun fik adgang til ellers svært tilgængelige data fra amerikanske atomprøvesprængninger, men også at hun fik den her akademiske anerkendelse, hun havde manglet i sit hjemland. Og derfor, det er derfor, jeg har medtaget det her billede, som er fra hendes første æresdoktorat ved Columbia University. Hun bliver simpelthen anerkendt i udlandet, før hun bliver i Danmark. Hendes æresdoktor i København er meget senere. Til gengæld fik amerikanerne noget ud af samarbejdet. Det amerikanerne fik ud af samarbejdet var selvfølgelig adgang til en meget stor ekspertise, men også den legitimitet, hun kunne tilbyde som en internationalt anerkendt forsker, som ikke havde nogen åbenlyse bånd til det amerikanske militær. Vi ved faktisk ikke så meget om hende, og det er derfor, jeg er meget glad for, at Carlsbergfondet har besluttet at støtte min forskning i endnu yderligere 2 år, så jeg kan skrive hendes biografi for første gang. Det næste store kontaktpunkt Danmarks tiltræden til det globale seismiske netværk, som egentlig var et netværk, som primært lande i det vestlige verden deltog i. Det faldt sammen med, at Danmark i begyndelsen af 60'erne begyndte at stille spørgsmålstegn ved amerikanernes atomvåbenstrategi. Og det var pænt sagt problematisk, fordi vi på samme tidspunkt var alliancepartner med USA. Og det her skisme ser vi tydeligt i forbindelse med tilslutning til det her netværk. I 1960 bliver seismologerne ved Geodæisk Institut spurgt om det, og de udtrykker er meget ivrige efter at deltage, fordi det vil give dem meget, meget bedre data til deres grundforskning. Men allerede året efter i et memorandum til regeringen udtrykker de en vis påholdenhed. De vil stadigvæk meget, meget gerne deltage i det her, netværk, men de er sådan set ikke i tvivl om, at der ligger militærstrategisk motivation bag ved tilbuddet. Men de mener også, at de slet ikke er i en diplomatisk position til at afslå. Og det mener jeg, at her ser vi tydeligt, at forskning og politik nu er fuldstændig sammenblandet i afdelingen. Og det bliver endnu tydeligere ved det sidste store kontaktpunkt, som jeg mener er nærmest fuldstændig politisk drevet. Det var nemlig danske forskeres deltagelse i projekt Blue Eyes ved Inge Lehmann-stationen. Eller den station, det foregik ved, blev opkaldt af amerikanerne, som Inge Lehmann-stationen. Anledningen til anlæggelse af den her station var, at det amerikanske militær ønskede at undersøge mulighederne for at lægge et nukleart detektionsanlæg på Grønland. Det kaldte man så støjstudier. Det lød pænere. Fordi at det her foregik uden for de amerikanske forsvarsområder, havde man brug for en tilladelse til at lægge den her station inde på indlandsisen. Så for at sikre den danske støtte, så solgte man projektet som et fælles dansk-amerikansk projekt. Uagtet at der på intet tidspunkt var danske midler i det. De seismologer, der deltog fra Geodæisk Institut, var udmærket klar over, at de var blevet købt. Men de havde også en pris, og det var, at de ville have fuld adgang til data og viden om det nyeste udstyr og detektionsmetode, som ville blive afprøvet på den her station. Og det var den viden, de lærte i de her år, benyttede de sig siden direkte i rådgivning til den danske regering i atomvåbenspørgsmål. Og de begyndte også at deltage på ekspertniveau i de internationale nedrustningsforhandlinger. Så hvis jeg skulle lave som lidt bredt op på, hvad har min forskning så vist? Jamen den har så vist, at seismisk forskning ved Geodæisk Institut i allerhøjeste grad var influeret af geopolitik. Den har også vist, at meget, meget tidligt justerede forskningen sig mod amerikanske militære interesser. Den har også vist, at det amerikanske militærfunding nåede danske forskere, men kamufleret via, hvad jeg kalder, eksisterende videnskabelige netværk, det vil sige via samarbejdspartnere i USA, Canada. Men hvis man ser på, hvor pengene oprindeligt kommer fra, så kommer det fra det amerikanske militær. Og jeg synes også, at jeg med stor sikkerhed kan sige, at de danske seismologer accepterede og deltog meget aktivt i politiseringen af deres forskning.
I 1969, der var to danske forskere, to fremtrædende danske ionosfæreforskere, inviteret på en længere rejse i USA, hvor de besøgte mere end et par håndfulde ledende militærforskningsmiljøer. Det var Peter Stauning og Jørgen Togholt. Den rejse, eller et af punkterne på den rejse, det var et besøg nede i Nordrads kommandocenter, dybt nede i Cayenne Mountains, omkring en kilometer under, altså den her en atomsikret kommandocentral, hvorfra blandt andet en atomkrig skulle tilrettelægges. Det her dybt hemmelige anlæg fik danskerne lov at se. Et af kluene i det, jeg vil sige i dag, og det min forskning, det har været at ligesom finde ud af, hvordan søren endte de der. Jeg sagde, at de var ionosfæreforskere. Ionosfærefysik er i Danmark stort set en disciplin, som er født og død med den kolde krig. Vi har næsten ingenting tilbage i dag. Ionosfæren er omkring 100-400 km højde. Den del af atmosfæren, den yderste atmosfære, som hele tiden bliver ioniseret af solens stråler. Den ionisering muliggør, det er meget komplekst og mere end jeg siger her, muliggør langdistance radiokommunikation, derved at kortbølger bliver reflekteret, som I kan se her, på forskellige måder op i de der lag. Derfor så begyndte de store magter allerede lige før krig, 2. verdenskrig, men især i løbet af krigen, at opbygge netværk, stationer, som kunne bruges til at forudse ionosfærens tilstand og dermed lave det, man kaldte radiovejrudsigter. Sådan i analogi med meteorologien. Og her har vi netværket i 54. Som I kan se, så er de sovjetiske stationer væk, og det var fordi, at på det her tidspunkt, der var meget af det klassificeret. Det fungerer nogenlunde på lave breddegrader, men op ved polerne, der er det hele meget, meget mere komplekst og simpelthen uforudsigeligt. Og det er fordi, at her har man ikke kun solstråling, men man har også partikelindstråling fra solen, solvinden og andre. De kommer simpelthen ind og bliver ledt via magnetfeltet, det hedder COSP-regionen, og skaber nordlys, som I kender. Og nordlys er hele tiden et problem for radiokommunikation. Det har man vist siden 20'erne. Det sker i sådan en ring rundt om polarkalotten. Inden i kalotten, herinde i nordlysringen, der er der et endnu mere, skal vi sige, devastating fænomen for radiokommunikation, fordi der kommer de høje energetiske protoner ind, når man har solpletudbrud, flares. Og det kan indimellem skabe problemer. Total blackout for radiokommunikationen i 3-4, helt op til en uge. Og nu kan vi se, det her område, det ligger lige mellem supermarkederne, der hvor de regner med i 45-47, og skal føre en krig. Så det her, det er selvfølgelig et af de fænomener, og noget af det, man helst vil have, når man skal føre krig, det er radiokommunikation. Det var datidens internet. Så det er meget, meget vigtigt. Og derfor begyndte, eller som står her, en af en militærvidenskabsmand udtalt i 46, at pålidelig communications and supply, det er simpelthen en forudsætning for et effektivt amerikansk kontinentalforsvar. Allerede i 41 havde amerikanerne haft en hemmelig eller semi-hemmelig mission helt op ved Thule for blandt andet at undersøge de her fænomener. I 47 der instruerer Joint Chiefs of Staff, altså det allerhøjeste niveau i det amerikanske forsvar, instruerede sin forskningsarm RDB at udarbejde en plan til forbedring af radiokommunikation i de arktiske egne samt øget forskning på lignagtigt det her område. Herover til højre, der har vi Louise Boyds ekspeditionsskib. Sådan så er det ekspeditionsskib udsat i 41.
ansvaret for det her område, det bliver overdraget til den amerikanske hær og det, der hedder CRPL, som blev oprettet samtidig, Central Radio Propagation Laboratory. Det resulterede i et program bestående af 13 ionosfærestationer deroppe i nord, som I kan se her til højre. Mange af de her var i Canada, nogle af dem i Grønland. Canada blev kontaktet allerede i 47. De havde aktivitet på området. Danske forskere i 48. Så kommer der noget meget vigtigt med Koreakrigen i 1950, som bliver vigtigt, fordi området simpelthen mørklægges og klassificeres. Ionosfæredata bliver hemmelig viden. Samtidig bevilger den amerikanske kongres store penge til området. Og det er på det, og amerikanerne opretter først i 50 en station nede ved Narsarsuaq i syd, og 3-4 år senere begynder de at oparbejde en station op ved den nye Thulebase. På det her tidspunkt kommer danskerne også ind og opretter en station i Godhavn i 51. Og det sker faktisk på baggrund af en gave fra amerikanerne, som simpelthen leverer udstyr gratis og også til en vis del driftpenge. Og det kommer fra CRPL. Men der er også fondspenge fra blandt andet Carlsbergfondet og med videre. Manden i centrum for den danske aktivitet, det er Jørgen Rybner, vi ser her. For ham der betød et spørgsmål om dansk suverænitet en hel del. Det resulterede i sådan en gradvis tilbagerulningsstrategi over for de amerikanske aktiviteter. Det lykkedes at overtage Narsarsuaq-stationen i 57, og 10 år senere den op ved Thule, som han flytter til Karnak. Hele den her aktivitet var i 51 baseret på, hvad Jørgen Rybner kaldte en sin gentleman agreement med amerikanerne. Og I kan se den omtale hernede i bunden. Det har jeg sagt fra hans ansøgning til Carlsbergfondet. Den gik simpelthen ud på, at danskerne kun måtte levere data til amerikanerne, ikke til tredje part. Og det er en ret radikal censur, når man tænker på, at det er videnskabsmænd. Altså et brud med den videnskabelige ethos, åbenhed, som er fundamental, og en slags selvcensur af en radikal art. Danskerne overholdt aftalen og holdt lav profil helt op til 57, hvor IGY kommer ind. Og det er faktisk der går 2 år, hvor amerikanerne selv har åbnet op i 55 og begyndt at udveksle data med Sovjet, før danskerne kommer i tanke om, at det kan også være, at man skal spørge amerikanerne, om vi må det også. Så vi var om en eller anden måde mere heldige end amerikanerne selv på det her punkt. Og det var heller ikke uden grund, at CRPL kunne kreditere danskerne for deres conscientious respect for overenskomsten. Pointen her, det er for mig at sige, at der var et meget, meget stærkt frivillighedsmoment og loyalitetsmoment fra de danske forskere over for amerikanerne. De siger selv, at de havde måske andre muligheder, men nede i bunden kan se, under alle omstændigheder ville vi finde det rigtigt at følge det her amerikanske påbud. Det viser også, at amerikanske koldkrigspraksiser og værdier faktisk meget hurtigt spredte sig selv til Europa. Den her aktivitet var for mig at se præget i usædvanlig høj grad af amerikansk funding, ikke bare fra CRPL, men også fra US Air Force, som giver $63,000 plus nogle instrumentbidrag til den her forskningsaktivitet over en længere periode i 50'erne og 60'erne. Det svarede faktisk nogenlunde nøjagtigt til, hvad de fik fra danske kilder. Til gengæld så leverer danske forskere vedholdende militærkritiske data til amerikanerne. For eksempel i 61 deltager man, og det ved man godt, i et program, som hedder Beta-Beta, som var et monitoreringsprogram for sovjetiske atomprøvesprængninger. Det er altså inden, at området det bliver civiliseret i 63. Og de danske forskere vidste udmærket godt, hvad deres data blev brugt til. Så der er det her fundamentale mønster med funding i vid udstrækning for militære kilder, amerikanske militære kilder, og så for amerikanerne militært kritiske data retur.
Og nu er vi faktisk fremme ved formålet for Stauning og Togholts besøg der nede i Nordrat i 69, hvor man havde overtaget stationen op ved Nye Thule og flyttet den til Karnak. For det handlede nemlig om at etablere et real-time datalink fra Karnak og ned til Nordrat, sådan så amerikanerne hele tiden kunne monitorere og have adgang til de her data. Og det var simpelthen fordi, at det er en militær, en kritisk parameter, når man skal operere det op, kan vi forudsige de der blackouts. Tak. Jeg hedder Henrik Nielsen, og jeg har fået æren af at slutte af præsentationen af vores projekt her med det, jeg og sammen med Henrik Knudsen har udført af forskning omkring emnet jagten på uran i Grønland siden 2. verdenskrig. Kolde atomer har vi tilladt os at kalde det, med en måske ikke helt, ja, det kan misforstås, men nu skal jeg se, om jeg kan finde ud af at køre den frem. Ja, jeg har fra tidlig tid, da vi gik i gang med emnet, fundet ud af ret hurtigt, at det var fornuftigt at dele perioden op i fire perioder. Fordi der ligesom er karakteristiske problemer, der knytter sig til hver af de fire perioder. I den første periode, den første 10-årsperiode, der er det særlig i grad suverænitetsbekymringer, danske suverænitetsbekymringer, der er afgørende for, hvad det er for en politik, der ligger bag. I 55-70, der er det en periode præget stærkt optimisme og samarbejde, men som vi også skal se konflikter. Og endelig fra 70 og op til 88, kommer der fra starten kommer der en ny optimisme, men samtidig vokser modstanden op mod atomenergi i det hele taget, og også mod uranudvinding i Grønland. Og der kommer grønlænderne for alvor ind for første gang. Og så har jeg kaldt den sidste periode, urans spøgelse vender tilbage. Den kommer jeg ikke til at sige ret meget om, men jeg har på fornemmelsen, og det kommer vi til at snakke om efter kaffepausen. Den første, suverænitetsbekymringer. Ja, i 41, der bliver der jo lavet en overenskomst. Det var jo ambassadør Kaufmann i Washington, der træffer en overenskomst med USA, om at de får ret til baser i Grønland. Som der står, indtil der er enighed om, at de nuværende farer for det amerikanske kontinents fred og sikkerhed er ophørt. Men hvornår er de nuværende farer ophørt? Det kan danskerne og amerikanerne ikke rigtig blive enige om efter 2. verdenskrig. Danmark vil gerne have USA ud hurtigst muligt, men det er USA absolut ikke interesseret i, for de tilbyder at købe Grønland. Det er Danmark til gengæld slet ikke indstillet på. Men der er suverænitetsbekymringer hele tiden, fordi danskerne er bange for, at Sovjetunionen til gengæld vil kræve for eksempel baser på Bornholm, når vi har tilladt amerikanerne at have baser på Grønland. Husk på, Danmark var jo et neutralt land på daværende tidspunkt. Og hvis man nu er sådan, hvis det nu skulle være gå hen og gå sådan, at vi fandt rige uranminer i Grønland, så ville det selvfølgelig forstærke problemet. USA ville være mindre tilbøjelig til at forlade Grønland, og Sovjetunionen ville være mere tilbøjelig til at kræve kompensation. Så derfor bliver der heller ingen officiel dansk uranjagt i Grønland før 55. Men Lauge Koks, som Christoffer nævnte før, han satte ganske vist en lidt mere hemmelig undersøgelse i gang efter 47. Her har jeg nogle citater, som jeg synes er meget gode for stemningen, for at give et indtryk af stemningen i 47. Lauge Koks, han skriver i sin ansøgning om at måtte komme på nye ekspeditioner til Grønland, at af politiske grunde må uranundersøgelserne foregå i al hemmelighed. Hans fjende, hans dødsfjende, Arne Nygaard fra GGU, da han hører om, at Lauge Koks har fået ja til at gå i gang med ekspeditioner til Grønland, så skynder han sig at skrive, undersøgelser efter radioaktive stoffer bør ikke tolerere sig ekspeditioner med helt igennem udansk sammensætning. Fordi netop Lauge Koks brugte jo udenlandske geologer, ikke danske geologer. Så har vi den juridiske ekspert, Max Sørensen, regeringens juridiske ekspert,
der samme år, også i forbindelse med behandlingen af Lauge Kochs ansøgning, siger, det ville være bedst for Danmark, hvis uranundersøgelsen giver negative resultater. Så er vi fremme ved den her periode 55-70, optimisme, samarbejde og konflikt. Ja, det indledes jo med Eisenhower, præsident Eisenhower, der holder i december 53 en såkaldte Atoms for Peace-tale. Og den tale, hvor han altså står til lyd for, at nu skal vi ikke længere tænke på atomenergi til våben, nu skal vi tænke på atomenergi til fredelige formål og udvikling. Det starter en serie begivenheder både i Danmark og Grønland. Man får oprettet i Danmark Atomenergikommissionen, og dets forsøgsanlæg Risø bliver hurtigt bygget op. Formanden, ja, det er selvfølgelig Niels Bohr. Og nu er det så vigtigt at forstå, at allerede i løbet af ganske få år, så formulerer man på Risøs reaktorafdeling en, det, jeg kalder den store drøm. Deres store drøm er at udvikle en dansk reaktor. Hvorfor den hedder DOR, det har jeg ikke tid eller lyst til at forklare her. Men den skal køre. Det gode ved den reaktor er, at den kan i princippet køre på naturlig uran fra Grønland. Og det betyder, at der i princippet opstår en mulighed for, at Danmark kan blive selvforsynende med energi, i hvert fald elektrisk energi. Og det er jo noget, som havde været en drøm i lang tid. Vi var stærkt afhængige af import af olie og kul. Og det tredje punkt er så, at nu bliver der Atomenergikommissionen vil straks have sendt uranekspeditioner til Grønland efter 55. Der bliver fire aktører involveret. Atomenergikommissionen, Grønlands Geologiske Undersøgelse, Forsvarets Forskningsråd og Øresund. Og hvorfor Forsvarets Forskningsråd kommer med, det er en ganske spændende historie, men den har jeg ikke tid til at gå ind på her. Men det er meget imod GGU's vilje. GGU ville have gjort hvad som helst for at undgå, at de var kommet med. Og det giver også anledning til mange konflikter i de næste 3-4 år. Kun lidt samarbejde og magre resultater i Grønland, såvel som i Danmark på det her tidspunkt. Selvfølgelig kommer der en hel del videnskabelige resultater ud om, hvad det er for nogle mineraler osv., der ligger i Kvanefjeldsområdet, som var det område, man straks tog til og begyndte at undersøge. Men altså, der kommer ikke ud noget af det, man havde håbet, nemlig en livskraftig en større udvinding af uran og en eksportindustri. Her er et billede, som jeg synes er meget skæg, af to værnepligtige fra FFR, som er udstyret med geigertællere. De var de eneste organisation i Danmark, der havde et vist antal geigertællere til rådighed, og de kommer så med derop, og de melder sig frivilligt og kan så komme med op og går rundt der i fjeldene omkring Kvanefjeld og måler, om der er for høj radioaktivitet. Her er også et andet billede fra 1958, som viser, at der rent faktisk foregik noget. Der blev lavet sådan en togbane op til Kvanefjeldet, og så kunne man hente prøver ned og andet materiel udstyr op til stedet. Men samarbejdet falder så altså fra hinanden. I 1957 tvinger GGU faktisk Forsvarets Forskningsråd ud af uransamarbejdet ved at offentliggøre offentligheden kan ikke forstå, hvorfor de er med, fordi de er sikre på, at det er fordi, de ønsker, at uran skal bruges til bomber. Og det bliver en helt umulig situation for Forsvarets Forskningsråd, som efter alt, hvad vi har kunne finde, ikke har haft tanker overhovedet i den retning. I efteråret 58 så beslutter også Øresund at trække sig ud, for resultaterne var ikke tilfredsstillende, synes de. De har godt nok fundet noget uranmalm, men de synes ikke, det var tilstrækkeligt god kvalitet til, at de turde gå i gang med noget udvinding af det. Men Atomenergikommissionen og GGU, de bliver nu, efter at de har været fjender i de foregående 3-4 år, så bliver de forenet og fortsætter så op igennem 60'erne, men drømmen om at finde rige og let tilgængelige uranmalme i Kvanefjeldet er sådan set opgivet på det tidspunkt.
Og der så og Risøs eget reaktorprojekt med DOR og en anden en, der hedder DK-400, bliver opgivet i 67. Blandt andet fordi, og det er vigtigt at forstå, at elværkerne var meget negative. Vi har tilbøjeligt til at tænke på, at Atomenergikommissionen og elværkerne de arbejdede sammen. Det gjorde de i 70'erne, men det gjorde de absolut ikke i 60'erne. Der arbejdede de imod hinanden. Så kommer perioden fra 70 til 88 med ny optimisme med voksende modstand. Ja, fra 70 sker der en vældig vækst i atomaktiviteter i Danmark og i Grønland, fordi der er nu på det her tidspunkt blevet startet så mange nye atomkraftværker op rundt omkring, specielt i USA, at man kan hurtigt, at man kan forudse, at den internationale energiagentur siger i 1970, i løbet af få år bliver der en forrygende uranmangel. Gå hjem og led efter uran og alt, hvor I kan komme til det. Og derfor bliver der så også startet en eftersøgning efter uran overalt i Grønland, altså ikke bare ved Kvanefjeld, men man fortsætter også med dybdeundersøgelser i Kvanefjeldsområdet. Det er specielt professor Henning Sørensen, der står for den del af arbejdet. Men så sker der jo det i perioden fra 73 til 79, en voksende atommodstand i Danmark og Grønland. I Danmark er der en ophedet diskussion om sikkerhed ved atomkraftværker og om farligheden af affaldet og hvad vi skal gøre ved det. Og i Grønland, ja, der starter det sådan set rent politisk med, at Danmark melder sig jo ind i EU, eller stemmer sig ind i EF, hedder det dengang i 1972. Og Grønland var i virkeligheden stort flertal imod, men de måtte jo følge med Danmark ind, og det skabte en voldsom opblomstring af den politiske interesse i Grønland i de kommende år. De politiske partier i Grønland bliver etableret i 70'erne. Og det fører så også til i 79, at Grønland får hjemstyre. Lige nogle billeder her. Uranmalm hentes ud, for nu aktiviteterne fortsætter i Grønland, også i Kvanefjeldsområdet, og der bliver nu sat i værk en større indhentning af materiale, og man får udvidet, man får konstateret, at nu er der i hvert fald mindst 40.000 tons uran gemt i Kvanefjeld. Det kan man slå fast på det her tidspunkt. Og det der uran, der bliver sendt 4-5.000 tons ned til Risø, hvor det bliver forsøgt, man forsøger så at udvinde uranen fra denne malm i et stort pilotanlæg, som er gjort der. Jeg skal ikke på nogen måde forsøge at forklare det, der er her på højre side. Jeg er ikke sikker på, at jeg selv ville kunne gøre det, og det vil i hvert fald tage mig meget lang tid. Men det er faktisk et ret stort skala anlæg, man har fået bygget op der i årene, og det fungerer i årene fra 80 til 82. Status er så, altså i 83, at man har påvist uranreserver på mere end 40.000 tons ren uran i Kvanefjeldområdet. Det er nok til at forsyne Danmark i flere årtier, hvis det skulle være. Og Risøs pilotprojekt har vist, at mere end 80% af den uran, der findes i denne Kvanefjeldmalm, kan udvindes. Men alligevel, så bliver det hele ikke til noget. Og hvorfor er så det? Ja, først og fremmest så er det, fordi der opstår de der græsrodsbevægelser, både i Danmark og i Grønland, og de lykkes i løbet af få år at vende opinionen så meget, både på regeringsniveau, folketingsniveau og tilsvarende niveau i Grønland, men også ude i befolkningen. Denne her billede der, det er for øvrigt taget fra det er, I kan se, nej til uranudvinding i Grønland, det er taget ved omkring Holbæk Havn, hvor skibet fra Grønland dannede med den her malm, som skulle transporteres til Risø. Så synes jeg, at jeg er to citater her, som jeg godt kan lide at holde op over for hinanden, for de siger meget om den udvikling, der er sket i stemningen i Grønland. I 1957, Frederik Lynge, en af de første folketingsmedlemmer fra Grønland, han holder foredrag i Danmark, og så skriver han der, at på det tidspunkt er det voldsom aktivitet den første gang med at finde uran i Grønland. Jeg tror, at det er gennem mineralerne, Danmark skal få nytte af Grønland, og at vi på denne måde kan betale Danmark de millioner tilbage, de gennem årene har ofret på os.
Vi sætter vores lid til, at politikerne og de sagkyndige vil udvirke, at en udnyttelse af disse mineraler vil ske i en ikke for fjern fremtid. Så altså meget, må man sige, underdanigt, at vi skal betale tilbage alt det, Danmark har gjort for os. 22 år senere udtaler Jørgensen Motzfeldt, som er blevet den nykårede leder af hjemmestyret ordningen i Grønland, som vi lige præcis begynder det år. Han siger, for uden vores ufravigelige krav om, at udnyttelse af vores uran ikke må tjene militære formål, så må vi have for øje, at en eventuel beslutning om brydning af uran først kan ske på baggrund af til bundsgående undersøgelser af miljø- og forureningsmæssige og ikke mindst affaldsmæssige forhold. Så der er en mere kontant linje nu. Og i 81, der kan man rapportere fra det grønlandske landsting, enigt nej til uran. Begge partier i landstinget tager afstand fra udvinding og udnyttelse af uran i Grønland. Det stod klart i forbindelse med debatten om beretningen fra Fællesrådet for Mineralske Råstoffer. Debatten afspejlede i det hele taget en enighed i tinget om at værne om miljøet og de levende ressourcer og at undgå sociale bivirkninger i forbindelse med mineraludvinding. Så bliver der i 80'erne truffet to afgørende beslutninger om atomenergi i Danmark og i Grønland. I 85 beslutter Folketinget at se helt bort fra atomenergi i dansk energiplanlægning. Atomenergien bliver lagt på hylden, og den er ikke udsigt til at komme ned fra hylden igen, så vidt jeg kan se. I 1988 beslutter det Fællesrådet for Mineralske Råstoffer, hvor der er lige mange grønlændere og lige mange danskere, beslutter at enes om en såkaldt nul-tolerance-politik, både med hensyn til uraneftersøgning og uranudvinding i Grønland. Hvad har vi lært? Ja, det er, så vidt jeg kan se, en historie om kuldsejlede politiske, økonomiske og teknologiske forventninger. Vi ved, geologerne ved en uhyre masse mere om urangeologi, om i det hele taget om grønlandsk geologi. Alt det er der selvfølgelig kommet ud af det, men det man startede ud med, at man skulle have økonomisk udvinding af uran for at blive selvforsynende osv., det er kuldsejlet. Og hvorfor gik det sådan? Ja, der kan nævnes en række grunde. Jeg har fem her. For det første var der ikke enorme mængder i Kvanefjeldsområdet, som man undersøgte bedst. Der er en hel del uran bestemt, men det var ikke en dødighed af meget høj forekomst, sådan som for eksempel Cigar Lake i Canada, hvor man snakker om høje procenter, over 20% af malmen, der er ren uran. Her snakker vi om langt mindre end 1%. Og så er der suverænitetsproblemet. Ja, altså Danmark i de første 10 år i hvert fald undlod jo at lede efter uran netop, og undlod også at få hjælp til at lede efter uran fra USA for eksempel, på grund af suverænitetsproblemet. Videnskabelig og teknologisk nationalisme, vi ville være os selv, både på det videnskabelige område og teknologiske område. Vi ville selv i Danmark udvikle de der atomreaktorer, som skulle bruge det uran, som vi selv skulle udvinde i Grønland. Ødelæggende interessekonflikter mellem de fire partnere i starten i hvert fald, dem som var blev sat på der i 56 til at lede efter uranen. Og så synes jeg også godt, man kan tale om en vis undervurdering af modstandere, da det kommer til den store atomkraftdebat i 70'erne. Jeg har fulgt den debat forholdsvis nøje, og også den i Grønland har jeg nu fulgt ret nøje, og man kan se, at der er en tilbøjelighed til, at atomkraftforkæmperne i lang tid ligesom siger, vi, det er os, der er eksperterne, vi ved, hvad der er bedst, og de andre, det går mere ud på, at man forsøger at finde fejl i deres argumentation, end ligesom i at prøve at forstå, hvad det er, de egentlig siger, som de taler meget forbi hinanden. Det tror jeg er en af grundene til, at det ikke blev til noget. Og så er det sådan set slut. Jeg vil så bare sige, at er der jo sket det siden da, at der er kommet, hvad jeg plejer at kalde, atomspøgelset er vendt tilbage.
nu i årene efter 1988, og specielt efter årtusindskiftet, hvor der er blevet voldsomt meget mere interesse for mineralerne på Grønland. Og det hænger jo blandt andet sammen med, at grønlænderne vil jo gerne være selvstændige, hvilket er naturligt nok, men for at blive selvstændige, så skal man også have øgede indtægter. Og den eneste realistiske måde at få større, meget større indtægter i hvert fald, det er igen mineraludvinding. Og der kommer så selvfølgelig også uranen ind, og for at kunne få lov at få at selskaberne kan lede efter uran, så har det været nødvendigt at ophæve den der nul-tolerance-politik, jeg talte om fra 1988, og den blev jo ophævet i oktober sidste år. Men lad det stå der.